Fyns politi efterlyste onsdag i sidste uge den 29-årige Mianna Arlofeldt fra Svendborg, da der, der var frygt for hendes vej og vel. Da politiet bragte efterlysningen, havde kvinden været forsvundet i 10 dage, men hun er nu blevet fundet og er i god behold. Fyns politi har ikke yderligere kommentarer, men sender en tak til alle, der har bidraget med oplysninger til eftersøgningen. Velkommen til Sydfyns Puls.